Christian Ebold, han synes, det er svært at skrive krummelureskrift. Og når han hører, at hele ønskelisten til julemanden skal skrives med ekstra mange krummelure, så bliver han så svedig på panden, at der er nedsmeltningsfare. Jeg skal have en computer, siger Hassan Ebold. Det er meget nemmere at skrive på sådan en. Og se. Jeg tror, vi kan lave en fin computer til Hassan Ebold. Nå, jeg laver lige en stribe med lim. Sådan der. Og så sætter jeg perler ned i limen. Hele vejen hen. Det er den øverste række på computeren. Så laver jeg en stribe mere, og så sætter jeg den anden vej. Så er alle knapperne på computeren. Men der skal jo være nogle tal på, skal vi se. Her er et plus. Plus. F, T, S, sådan. Så man kan se, hvilken knapper man skal trykke på. Så skal vi jo have en skærm. Så skal vi bruge det der blad, som vi måtte klippe i. Så jeg klipper lige et billede ud af hende her damen her. Hun skal være på min computerskærm. Den. Den. Det er vores skærmbillede. Og så sætter vi lige det fast på, der hvor tastaturet sidder. Sådan. Nu bliver Hassan Ebold glad. Hassan Ebold, nu har vi lavet en computer til dig. Værsgo. På Grønland så laver Red Barnet væresteder for udsatte børn. Så har de et sted at gå hen og spille computer og lege med andre og være sammen med søde voksne, når de har det svært. I morgen så skal du og jeg, vi skal også lege videre. Og hvis du vil forberede dig, så kan du få fat i en gammel avis og nogle små æsker. Hej hej!